Mit navn er Martin, og jeg har lavet YouTube lige siden 2009, hvor jeg faktisk startede med at lave nogle små sjove videoer. Og det er så endt ud med, at jeg har fundet ud af, hvad der egentlig er mig. Der er mange forskellige måder at lave film på. Rigtig mange slags film, man kan lave. Jeg har specialiseret mig i at ligesom kunne leve mig ind i et spil, og så sige, jeg er i spillet, og så gøre en rolle ud af det. Simpelthen, jeg har lavet en meget, meget populær serie, der hedder Daisy-serien, som handler om en verden, der er gået under med zombier. Og vi er så kun mennesker tilbage til at kunne rette op igen og få det hele tilbage til det gamle. Så det er en verden fyldt med zombier, og hvor man nærmest ikke kan stole på hinanden. Og det, synes min seer, er rigtig, rigtig spændende. Jeg laver også rigtig meget mange andre videoer, for eksempel sjove videoer. Her har vi en video, hvor jeg faktisk går ind på en anden stream, en der sidder og spiller online, og så besøger vi ham på en stream, og så bliver han rigtig, rigtig glad, rigtig, rigtig glad. Han sidder faktisk med min trøje på, så det var ligesom det, der gav os ideen til, nu kunne vi prøve at gøre ham glad. Det ender så ud med, at han vælger at blive så glad, at han faktisk sidder og græder foran de her 10 mennesker, han har, og ser ham streame. Og han var helt rundt på gulvet. Jeg har snart 23.000 følgere. Og 3.453.000, der har set mine videoer. Det er jo så vildt at kunne nå ud til så mange mennesker, og der er så mange mennesker, der kan lide ens arbejde. Det er jo virkelig fantastisk, og jeg håber, at alle derude de vil give YouTube en chance. Man skal ikke være bange for at lave videoer, man skal sådan set bare, hvis man har lyst til at video, så kan man bare gå i gang. Der er ikke noget bestemt, man skal gøre, der er ikke nogen regler. Du kan lave din helt egen videoer og finde ud af, hvad der er ens eget. Det er super spændende at lave videoer, især de videoer, jeg laver med gaming. Og det er der rigtig, rigtig mange, der interesserer sig for. Så hvis der er nogen derude, der sidder og kunne tænke sig at lave sådan noget, ligesom jeg gør, så spring ud i det, fordi det er meget nemt. Og det kan godt være, at det tager lang tid, at der er folk, der kommer til at se ens videoer. Men så længe man hygger sig med at lave videoer, så er det hele værd. Hvor kan de se det? Hvor kan de finde det? Ja. Altså hvis man vil ind på min kanal og kigge, så hedder jeg The Slow Success på YouTube. Og her har jeg en masse videoer. Jeg tror faktisk, jeg kan ikke se, hvor mange videoer jeg har lavet, men snart 300 videoer har jeg lavet. Og jeg har faktisk lige uploadet en i dag. På alle mine videoer lige nu, der har jeg i hvert fald over 10.000 views. Så hvis man kunne tænke sig at komme ind og se, hvad det er, jeg laver, og måske blive inspireret til at lave noget selv, så kan man gå på YouTube. Jeg hedder The Slow Success.